Hej, vi har skrevet om den amerikanske velfærdsmodel. I den amerikanske velfærdsmodel er hele befolkningen mere ambitiøs, og derfor er hele befolkningen mere seriøs om deres arbejde og giver sig tiden til at udføre et ordentligt stykke arbejde. Godt arbejde betaler sig nemlig i den amerikanske model, hvor et godt stykke arbejde kan føre en til tops i samfundet og en ordentlig løn. Hvis man bliver fyret for ens arbejde og har en god økonomi, skal man ikke regne med, at staten kommer og samler en op. Så folk gør sgu deres arbejde godt, for de ikke ønsker at ende på den måde. Hvis man ønsker at modtage offentlige ydelser, skal ens økonomi være meget, meget dårlig. Skatten er der, hvor for meget lav, fordi staten ikke skal betale for uddannelser, dagpenge og kontanthjælp, så det bedste er at modtage en løn for at kunne betale for sig selv. Staten har en meget lille lån, fordi det ved jeg ikke. Chancen for høj indkomst, Chancen for høj indkomst, ambitiøs borgere, høj konkurrenceevne, ulemper. Folk fra lavstillede familier kan godt gå spild, hvis de har evner til mere.